Velkommen til Chokoladefabrikken. Jens Juels interesse for chokolade startede tidligt. Nogle mennesker de fik en sød tand under fødslen, og jeg fik en hel mundfuld. Og jeg er udlært inden restaurationsbranchen og har været kok og tjener og har altid elsket at arbejde med desserter og søde ting. Og da det er gået 20 år inden i restaurationsbranchen, så tænkte jeg, nu skal jeg prøve noget andet. Og så står jeg ude på gaden, og så lige pludselig falder jeg ind i den her chokoladebæks, og så arbejder jeg her nogle måneder, og så siger ejeren, han gad faktisk godt at sælge den. Så siger han, jo, den køber jeg. Så derfor er jeg her det. På chokoladefabrikken er kvaliteten i højsædet. Altså, råvarerne er jo basisen i forretningen, og hvis man har en god base, så kan det jo godt udvikle sig til at blive bedre og bedre. Og så bruger vi jo rigtig chokolade, vi bruger rigtig marcipan, vi bruger ingen tilsætningsstoffer, og vi bruger alle de der, vi bruger ikke noget overflødigt, vi bruger rene råvarer. At det er ikke kun kvantitet, det er også noget, der hedder kvalitet, og der er vi ved at lære det her i vores land. Vi er meget, meget bedre til det. At folk siger, at vi køber altid 70% chokolade, er det ikke bare godt så, og så er vi frelst. Og det er slet ikke der, den er. Det der pointen ved historien, det er, hvad er de sidste 30%? Hvis nu de sidste 30% det er frityrefedt, så er det ikke nogen god 70% chokolade. Så det kommer an på, det er, at det er chokolade hele vejen igennem. Ved vores chokolade, der er det kakao smør, og så er det en lille bitte smule vaniljesukker. Det er rigtig chokolade.